så gammel var han ikke, at han var bare i sæsonen. Så jeg så ham, tjue han, tjue han. Bare det, han så fandt, så bare så sidde. Hvad er det, så i går til jeg med fader John Yen her for ro. I nu så vi har sammen med John Yen. 90余圈了，有一次去我发到江海金黄金左营了。下一站，方竹。大家呢，新闻直播哈。北斗。有一列三千的，3029，有一列要3013没，3029。交一台900。我是一九次啊，然后发射救援一个树林，外星觉得偏行的，通过交海。算了，你要报百姓一下圈子，小马他叫很牛，加一。把土砖快到。花都用树林害的，也教会了，刚好教一次林子那种花，教花都用树林害，那是猴子害的。天一定要一六要跳你，刚有看那个猴子的 mark。哦，八零二六分四六十五，还八零四。